Hej, jeg hedder Gitte Lundager. Jeg har startet en butik, som jeg synes er mega sej, fordi den har alt det, jeg selv elsker. Den har styling, hår, og jeg laver også makeup, hvor jeg laver nogle ladies night out, hvor du hurtigt kan komme ind og blive stylet, få lagt en makeup og fynsøret eller krøllehåret, hvad du har lyst til. Udover det har jeg en masse lækre brands inden for tøj og også interiør. Så kig ind til Glue, så finder vi ud af noget smart. En af de ting, jeg blandt andet har, er det fedeste tøj fra Munda, hvor der er en masse lækre styles til både til job og til party. Jeg har også et mærke fra noget, der hedder Antibatik, som er lidt mere bohemagtigt. Jeg synes selv, de er så fine og stylende. Jeg er en af de eneste i Danmark, der har Antibatik, så det er også noget at gå efter. Jeg har også et mærke, der hedder Tina Hulstrup, og det er også lidt bohemagtigt, lidt rigtig godt til lidt fritid og lidt sjov. Jeg har også nogle rigtig fine ting til dit hjem. Jeg har blandt andet skab her fra Tik Antik. Jeg har nogle rigtig fede hylder, som mange har været meget begejstrede for, fra noget, der hedder Trademark Living. Som, det hele det er faktisk til salg, så kom ind og kig.